Jonglere. Nummer 3. 1, 2, 3, 4. Fod bliver slået under solen med højre stik, og så går venstre fod ned, og så kommer der lige to ekstra, så siger jeg så 1 og 2, og så siger jeg så 1 og 2, og venstre, højre, så 1 og 2, og venstre, højre, venstre, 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 højre, venstre, fod, venstre, sidste linje siger bare 1, 2, 3, 4, 1.